den her sæson er den tredje i træk, hvor jeg spiller hele sæsonen som kapelmester, men jeg har jo en fortid fra tidligere sæsoner, hvor jeg har været afløsende kapelmester sådan 6 uger midt på sommeren. Det var jeg i 2007, 10 og 11, men de sidste 3 år, der har jeg så spillet det hele. Og uden at du får lov til at spørge mere, kan jeg så fortælle dig hvorfor. Det er fordi, at dengang jeg startede med at afløse, der kom jeg ind som klaverspiller, keyboardspiller, som jeg jo også er, og afløste det klaver, der var i cirkus i forvejen. Men så begyndte jeg at putte lidt harmonika ind i numre, der egnede sig til det. Og det var både Søren Østergaard, som jo står for cirkuset, og de artister, der var med, glade for. Så det endte jo med i gamle tid, det, at jeg så pludselig som afløser ændrede det hele til at være på harmonika. Og da der så skulle laves lidt justeringer i orkestersammensætningen her for et par år siden, så var Søren Østergaard så glad for den lyd, så han fik mig til at komme og være med på det hele. Så det har nu været i 3 år. Det har jeg godt lagt mærke til. Det er nogle andre musikere. Claus Hovmand og Claus Menser. Claus Menser selvfølgelig ved trommerne. Og så egentlig ikke lige Kitil Dukert. Ja, Kitil Dukert, ja. Fordi ellers så, de tidligere år, så har det været nogle andre. Ja. Er det så blevet en anden lyd? Og det, andet det er et andet orkester, men en anden tilgang til det med 4 nye? Altså, der er jo det ved det, at fordi at jeg slet ikke spiller klaviaturer, men spiller hele den funktion på harmonika, så er vi allerede der lydmæssigt et andet sted end keyboard med de muligheder, som det nu tilbyder, og moderne klanger og så videre. Så vi lyder mere som et lille landsby-cirkus på Sicilien eller sådan noget, og det kan Søren Østergaard jo rigtig godt lide. Han har så også her på det sidste insisteret på, at i stedet for elbas, som der som regel har været meget af, så stiller han nu det krav til bassisten, at han skal spille på kontrabas. Og det ved jeg ikke, om det er specielt er ud fra en musikalsk betinget grund, men det er mere, tror jeg, at Søren Østergaard godt kan lide at kigge op på orkester, så står der en med en god gammeldags kontrabas, som kunne have været gadeorkester på Sicilien også, ikke? Visuelt er det i hvert fald bedre end elbas. Det tror jeg godt, de kan følge direktøren i. Jo, og han har jo også noget med, at han laver sit cirkus på nærhedsprincippet. Altså, siden det var et lille bitte cirkus, der kunne være på en lastvogn, og de var 5 medvirkende, der har han jo altid løbet rundt blandt publikum inden forestillingen og været den, der selv sælger programmer. Det giver også sådan lidt nærhedsfornemmelse. Og der tror jeg også godt, at han kan lide det der lydbillede af noget, der kunne minde om et landsbycirkusorkester i orkestret. Og det tror jeg er en gennemgående ting ved det. Det er sådan set, kan man sige, i denne her sammenhæng, mit held, at jeg så får et fuld sæsonjob på den konto. Det må godt lide sådan ligesom i Fellini-film. Jeg har ikke lige været på Sicilien, men der er nogle af de der Fellini-film, der også er sådan følger, hvad hedder det, gøjler og cirkusfolk. Ja, lige præcis. Og så kan man sige, om musikken i cirkus sådan rundt i verden i vore dage, det får vi jo en fornemmelse af, når artisterne kommer fra alskens lande, så har de jo som regel nogle CD'er eller tilsvarende computerversioner med, at det musik, de plejer at bruge. Og det er jo meget ofte sådan noget meget, meget pompøst, stort, orkestreret, symfonisk keyboardflader og med en masse elektrisk guitar og sager, som ikke passer ind i Østergaards billede af det der lille lokale cirkus. Derfor står der i hans kontrakter med samtlige artister, der kommer, I må være forberedt på, at vi laver om på jeres musik. Dem, der ikke lige har læst kontrakterne ordentligt, kan nogle gange blive lidt forbløffet. Hov, fordi en artist, der har kørt måske 18 år med det samme musik, skal godt nok lige omstille sig, når det bliver noget helt andet musik, som vi så laver til dem. Men det er sådan set en del af aftalen for, at det skal blive homogent i det her univers, som Østergaard nu opbygger.